I København kan du her fredag og lørdag overvære verdens vist nok første og eneste ubådsballet. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har set en ballet for 2 ubåde, 3 slæbebåde, 7 motorbåde, 4 store flåder, 50 dansere og et intensiveret symfoniorkester. De vil komme glidende gennem havnenatten som et drømmeagtigt og surrealistisk panorama. Vilde dansere spejler i det mørke vand. Brigadegeneralens kanoner kaster flammer ud over havet. De kongelige knejser under vippefyret på den royale flåde. Syrede amazoniske akrobater og en prima ballerina danser på ubådene, mens en kannibal laver aftensmad, og høje fiskerkvinder kaster deres garn. Teater og dansekunst iscenesat ude på vandet i Københavns Havn. Jeg har talt med Pipaluk Supernova, som har iscenesat det her, for at høre lidt mere om ideen bag det hele. Altså jeg synes jo, at København er en fantastisk by, blandt andet fordi, at vi har så meget vand inde i havnen. Og altså, for os er det en meget, meget smuk sådan, scene, og altså, vi kan godt lide ideen om, at man ændrer billedet. Altså, folk, der bevæger sig i byen, de ser jo tit egentlig ikke så meget, fordi man er vant til at gå på de samme gader og over de samme broer og over de samme fodgængerovergange. Så vi ændrer lige byens billede for 2 timer her fredag og lørdag nat, hvor der så sker noget meget usædvanligt ude i havneløbet. Og hvad er det, I håber så at kunne give til publikum, eller dem, der sådan tilfældigt måske står ved kajen og så ser det her? Altså, det vil først og fremmest gerne have, at folk de får en oplevelse af at være ude i bynatten, og forhåbentlig bliver det en dejlig sommernat, og altså, der er simpelthen så smukt der ved havet, så man tager sine venner og sin familie med og finder et godt sted nede ved havnen og tager en køleflaske hvidvin, eller hvad man nu har lyst til. Og så jeg tror, det bliver sådan meget drømmende og sådan surrealistisk, som noget, man måske ikke er helt sikker på, at man egentlig så. Men der lige ændrer virkeligheden for et øjeblik. Så man kan sige, at forklare kunst er jo altid en krævende opgave. Men jeg kan rigtig godt lide, at publikum har mulighed for at fortolke det, som de selv synes i forhold til deres liv og oplevelser. Og, altså, vi arbejder med mange forskellige billeder. Man kan kalde det en slags billedteater med musik. Som, altså jeg tror virkelig, at folk vil opleve det helt forskellige, afhængig af, hvem de er og hvordan de lige har det. Men hvis nu nogen så sidder og siger, nej, altså jeg orker ikke mere af de her sådan poetiske billedteater. Jeg har brug for noget, hvor der ligesom også er noget et budskab bag, eller et eller andet i det. Hvad vil du så sige til dem? Altså jeg vil sige, at vi har bestemt et budskab, men vi foretrækker måske ikke at skære det ud i pap. Men altså vi arbejder med de billeder, som vi forestiller os kunne opstå, når hvad skal man sige, klimaet har taget tilstrækkeligt meget skade, og hele verden er oversvømmet. Altså vores idé, den kunstneriske idé bag projektet er, at de her forskellige universer, sådan nogle små mikrouniverser, de er strandet ude på de her flydende platforme og ubåde og både derude i havet. Og hvor de bor, kan man sige, opretholder en eller anden slags for de sidste rester af civilisation. Så det er sådan vores overordnede tema, som selvfølgelig kunstnerne fortolker på forskellige måder, og nogle mere abstrakt og nogle mere konkret.